Far! Mor! Far! Ej, det er 60. gang, de glemmer mig. Hvad søren var det? Okay, jeg går først. Okay, du går først, chef. Det er nogen. Ja. Yes. Pas på, chef. Er du okay? Er du okay, chef? Chef? Er du okay, chef? Hold mig fri! Ja, chef. Jeg skal gøre mit bedste, chef. Så. Kom nu, chef. Au! Chef, I fanger mig altid. Du går først. Chef, der er Gå videre. Chef, det går rigtig Gå videre. Nu op med dig. Undskyld, chef. Undskyld. Vi skal også have stjålet noget. Ja, du tager det over, så tager det her. Hey. Hahaha, I fanger mig altid. Mens I ser den her film, er politiet på vej. Det er ikke godt. I anhold. Ærede medborger, du har gjort landet en stor tjeneste. Jeg overrækker dig denne æresmedalje som tak for din hjælp. Tusind tak.